Hvis du har det ligesom jeg, så er du nok en lystfisker, der har flere fiskehjul liggende, og generelt kan man sige om dem alle sammen, at de nok ikke er lige så godt vedligeholdt, som vi måske burde vedligeholde dem. Det vil jeg gøre noget ved. Nu er det vinter, og nu vil jeg vedligeholde alle mine fiskehjul. Jeg vil smøre det her fra start til slut, og fortælle, hvordan det egentlig er meningen, at vi skal vedligeholde sådan et hjul her, både sommer og vinter, så du slipper for selv at sætte dig ind i det. Når det kommer til fiskehjul, så er der jo stor forskel på, om man fisker i saltvand eller om man fisker i ferskvand. Og det er fordi, at saltvand og sand fra kysten virkelig er dræbende for et fiskehjul. Så man kan mærke her, og måske endda høre og se bagpå, så har det her fiskehjul været i sand. Så det første spørgsmål, det er, må man skylle et fiskehjul under rindende vand? Det er der mange, der har spurgt. Og jeg har faktisk haft svært ved at finde svaret, så jeg har taget fat i nogle af grej-fabrikanterne. Svaret er, ja, du må gerne skylde et fiskehjul under rindende vand. Det er en god idé, hvis fiskehjulet har været nede og ligge for eksempel i saltvandet eller ligge i sandet. Men der er et par foretrækker, du skal tage, når du skyller det. Det første, det er, skyld det under stille og rolig rindende vand i måske 15-20 sekunder. Lad være med at skrue helt op fra vandet, fordi så spuler du sand længere ind i hjulet. Lad være med at lægge fiskehjulet ned i vandet. Lad være med at tage spolen af, når du skal vaske det, og lad være med at dreje rundt på hjulet, mens det er under vandet. Bare lad det være i vandet i en 15-20 sekunder, lige så stille. Ryst bagefter. Lad endelig være med at puste, fordi så puster man fedtet af. Og så bare læg der og lad det tørre på en klud, og så læg det væk, når det er helt tørt. Når det kommer til den almindelige vedligeholdelse, så skal du faktisk smøre hjulet. Jeg plejer at smøre det 6 steder, og nu vil jeg vise, hvordan jeg gør det. Så start med at skrue spolen af, som jeg gør her. Sådan. Og hvis man kigger her, så kan man faktisk godt se, at der er en lille smule sand inde i spolen, og der kan også tit sidde nogle gamle stenrester eller rester fra fiskelinen fast her. De skal selvfølgelig tages af. Brug en fugtig klud, men lad være med at stikke kluden ind, hvor der er fedt og olie, hvis man kan lade være med det. Hvis der er meget sand, så brug eventuelt en lille vatpind, som jeg har her. Der er faktisk meget sand her i hjulet. Det er ikke godt. Sådan. Det er sand. Kommer til olie. Så brug lidt ganske almindelig olie som her. Det her, det er juleolie. Sådan en her koster 100 kroner. Man kan få nogle, der er meget dyre, man kan få nogle, der er billigere. De kan sådan set det samme. Det er også det, vi kalder symaskineolie, og det er fint at bruge. Vi kører lige spolen op her. Sådan der. Og når den er oppe, så giver vi den lige en enkelt dråbe olie der. Bum. Og kører den ind. Og faktisk allerede ved at gøre det her, så kan jeg mærke, at hjulet kører bedre. Så tager vi bøjle og rotor her, så vi kan høre, så er der faktisk allerede lidt knas i maskineriet. De skal også have en klump olie lige der i midten, hvor den åbner. Og så skal den olie arbejdes rigtig godt ind. Det hjælper faktisk allerede, kan jeg mærke. Og så den sidste her ved bøjlen, det er faktisk linjekøreren, som er lige her. Der sidder der et hjul indenunder, som også skal vedligeholdes. Den snurrer vi rundt her, så vi er sikre på, at den kører rigtig godt. Hvis ikke vi tager den, så kan linen faktisk godt sidde fast i kastet. Sådan. Det var faktisk nogle af de vigtigste. Så kommer vi til håndtagsknappen her. Nu kører den her faktisk ganske godt. Men alligevel så giver vi den lige en lille klump olie derinde og arbejder den godt og grundigt ind. Godt. Og så har vi den sidste, som er hjularmen. Skruer vi af. Og igen, tjek, der ikke sidder noget fiskeline fast her, eller nogle små sten eller noget. Og så skal vi have en lille smule olie. Ikke indeni, det er der, hvor fedtet hører hjemme, men her i kanten, hvor der sidder kugleleje, lægger vi lige en dråbe eller to også. Sådan. Så arbejder vi den rundt. Og så kan I faktisk se, at den kører rundt indeni, når jeg gør sådan her. Sådan. Så kan vi sætte hjulet på igen her. Ups. Og så kan vi sætte spolen på igen. Når I sætter spolen på, så lad være med at skrue bremsen
stramt. Den skal være løs, så man nemt kan forline hjulet. Grunden til, at den skal være løs, det er, at så holder bremsen simpelthen meget længere, og så holder hjulet længere. Så bare sæt den løst, og så når I skal ud og fiske, så husk at stramme den igen. Så er det her hjul vedligeholdt. I kan allerede høre og se, det kører meget bedre, så det er klar til sin næste tur. Det vil jeg nu gå i gang med at gøre med mine andre 3-4 fiskehjul, jeg har liggende her, som jeg har lidt ondt i maven og dårlig samvittighed over, ikke at jeg har passet bedre på.